Emma. Spar den talen her til Ingrid. Fuck Ingrid. Fuck Ingrid. Du skylder ikke hende. Du skylder hende altså ikke noget. Sagen her råber meget højt. Det er noget med en, der hedder Ingrid. Sikker på, at det er hun, som sendte det mens den brev? Jeg er sikker på, at det var hende, som sendte brevet med menstruationsblod. Hvad sagde du? Spørger Eva. Jeg tror det. Har Ingrid... Har Ingrid Kitty misset med Chris? Ja, jeg sagde jo det. På Halloweenfesten. Hun tror ikke helt på, at Chris og Ingrid har kysset til fastelavnsfesten. Kødder du med mig? Driver du gæk med mig? Og det fortæller du nu? Hvad da? Jeg har jo fortalt før. Jeg har altså sagt det, siger Sana. Jeg troede det var fortalt før. Kom, vi tager på løjpen og står på ski.